Vi ligger herude på 150.000 kvadratmeter nu på 4. år, og det er gået over al forventning. Det var modedirektion på Fredericia Shipping, der for godt 5 år siden købte jord ved Tavlo og byggede en stor containerterminal. Jamen, vi er på besøg hos Fredericia Shippings kæmpe store kombiterminal, hvor at Claus han gerne vil vise lidt rundt og fortælle om udviklingen og hvad der foregår egentlig her. Rejsen herude, den begyndte jo for 5 år siden med, at vi købte det her stykke jord af Fredericia Kommune på i første omgang 150.000 kvadratmeter. Efterfølgende har vi så købt 150.000 mere, så vi har i alt 300.000. Så det har været et fælles samarbejde jo igennem de år, jeg har været her. Jeg har været siden 15, og jeg synes, der har været fuldt drøn på i den periode. Og det jo sker jo i samarbejde med ADP, Havnen og de her virksomheder, der er herude. Vi har jo sammen sat fuld fokus på det med Tavlo Transportcenterområdet og Danmark C. Og så har kommunen jo også været meget velvillig til at udbygge det her kraftcenter. Jeg har faktisk selv været en del af det, af den rejse her som del af By og Plan i sin tid, og har jo kunne følge med. Og det er jo gået rigtig, rigtig stærkt ud. En af de første var jo Fredericia Shipping, som for alvor tog et kvantespring i omdannet lige præcis det her område til transport- og logistikknudepunkt. Det helt afgørende, altså en ting er, at vi har jo den geografi, vi har i Fredericia, hvor vi bor lige midt ned i Danmarks største vej- og banekryds. Og det her, det er jo en virksomhed, der i den grad spiller op af det, at man her får lagt banen ind til at kan læse gods fra vej til bane på kombiterminalen her, og selvfølgelig også omvendt. Det her, det gør en kæmpe forskel i, at vi kan få noget mere gods over på banen, og dermed af motorvejen. Det giver også en række opgaver for Fredericia, sådan virksomheder. Man kan jo se, bare mens vi står og taler her, der er jo en lind strøm af lastbiler. Og det giver altså også noget her ud af Skærbækvej og hen mod motorvejen. Nogle opgaver for kommunen, som vi prøver på at arbejde os igennem. Der er masser af projekter, der skal løses herude, sådan infrastrukturmæssigt. Vi er lidt i gang, men der er altså et stykke vej endnu. Planlægningen med at flytte Fredericia Shippings landjordsaktiviteter ud af byen og placere dem et strategisk godt sted, begyndte for små 5 år siden. Men den begyndte faktisk, som sagt, for 5 år siden, hvor vi så gik i gang med at projektere det første års tid, og derefter havde vi en byggeperiode på cirka 12 måneder med at etablere terminalen herude, og så tog vi den så i brug for godt 3 år siden nu. Terminalen er lavet i den her fase med cirka 100.000 kvadratmeter belægning, 2 gange 600 meter banespor, og indhegnet og belyst og adgangskontrolleret selvfølgelig. Det primære formål med terminalen, det er håndtering af containere, trailere og stålprodukter. Jamen, der var jo nogle politikere før os, der i den grad må sige sig at have noget mod. De tog et kæmpe lån og købte store, store arealer op herude. Og det er altså et guldæg for Fredericia, at vi har det her område. Der bliver skabt i hundredvis af arbejdspladser her, som jo er med til at give nogle fredericianere en lønseddel, som jo er med til at give os nogle skatteindtægter og kan med til at finansiere den velfærd, vi så gerne vil. Det her, det er et guldæg, og man skal sådan følge lidt med, og man skal sådan set komme herude lidt ofte, køre igennem området, for bare at kan følge nogenlunde med. Altså, der kommer jo nye bygninger herude stort set dagligt. En ting er det, der foregår her ved Fredericia Shipping. Der er også en række andre virksomheder, som er kommet til. ADP's tørhavnsprojekt, som jo også spiller op af det her. Ja, og for lige at nævne noget, Google, som er kommet til. Der sker virkelig meget herude. I fremtiden, der vil jeg så sige, det fortsætter faktisk. Jeg har aldrig haft så meget opsving som lige nu, så mange henvendelser som lige i øjeblikket. Og det er jeg egentlig overrasket over her i coronatiden, men de har åbenbart haft tænkt sig om i coronatiden, fordi vi har rigtig, rigtig mange henvendelser stadigvæk på det her område herude, og heldigvis også inde ved Kanalbyen. Udviklingen herude for os var jo også en naturlig fortsættelse af vores aktivitet nede på havnen i Fredericia. Vi ved alle, at Fredericia Havn er en forholdsvis lille havn, en rigtig god havn, men en forholdsvis lille havn på faktisk i alt kun ca. 560.000 kvadratmeter. Så vækstmulighederne rent fysisk arealmæssigt er begrænset på Fredericia Havn. Vi skal udnytte arealet rigtig effektivt, så derfor var filosofien med terminalen herude, at vi skulle flytte de aktiviteter ud fra havnen, som ikke nødvendigvis skulle ligge på havnen, det vil sige lastbiltrafik og banetrafik. Derved frigør plads ned på havnen til at drive skibstrafik på havnen. Så ja, vi er blevet forholdsvis store kvad i den kan man sige, fantastiske beliggenhed, som Fredericia og Tavloområdet har. Der er vi et rigtig godt hop for godsomlæsning. Og det er det, vi primært gør, enten omlæsning fra skibe, eller fra bane, eller fra bil, og derfra videre distribution. Og det stiller jo også krav til, at vi gør os grundige overvejelser om,
Dels hvordan altså infrastrukturen har ud til at tage den trafik, der er i dag, men også hvordan vi gør det i fremtiden, men også at på et eller andet tidspunkt, det mod, de politikere før også havde med at købe det der store areal op, det tyndes der jo altså ud i. Vi har solgt Danmarks rekorder i salg af erhverv så mange år. Jamen, det er jo ikke et uudtømmeligt hav af jord, vi har. Så lige nu der er vi ved at revidere kommuneplanen. Den lige blev sendt i høring, hvor der er to arealer mere med i på Stakkelsvang i særdeleshed. Og så kommer det jo de varer på hylderne på et eller andet tidspunkt også. Men altså, vi skal til at være, tænke os godt om. Altså, vi har jo ikke uanet geografi her i Fredericia. Og der skal jo også på et eller andet tidspunkt også stadigvæk være nogle grønne områder, hvor vi også kan være og nyde, og boligområder. Så det er klart. Altså sådan en virksomhed som den her, den sætter altså et fodaftryk. Selvfølgelig i form af en række arbejdspladser, men den tager altså også noget plads. Og den genererer også noget trafik. Og det skal vi så som kommune være gearet til at tage hånd om. Hvis man har de rigtige varer på hylderne, så kan tingene komme, hvis man sætter dem sammen. Så det, jeg egentlig har været med til at gøre i Business Fredericia, det var egentlig, at vi har fået det til at samspille. Og fået det, gjort opmærksom på, hvilke muligheder der var herude. Det er egentlig det, vi gjorde i 15 og 16, og så begynder det jo egentlig at blive selvforstærkende. Så i dag er der jo ingen, der er i tvivl om, i Danmark inden for erhvervslivet, at det her det er et kraftcenter lige midt i Danmark. Så det er kommet på den måde i den udvikling der. Og så nu fortsætter det bare. Og nu skal vi så over i energi og klima sammen med det her transport og logistik. Så i fremtiden, der regner jeg med, at vi krydser de to ting. Man skal jo altid tænke nogle år frem, og der er et pres på de erhvervsgrunde, vi har i dag. Men der er også politisk bevågenhed på at få lagt nogle flere jord ud. Selvfølgelig kan vi ikke lægge jord ud i al fremtid, men vi får jord til de næste par år. Det arbejdes der intens på. Jamen, vi har haft et forbilledeligt samarbejde med Fredericia Kommune omkring faciliteten herude. Lige fra vi i første omgang kom i dialog omkring, om vi kunne købe et stykke jord uden for havnen, og i hele byggefasen og godkendelserne, og der har vi spillet fantastisk sammen, de to parter, synes jeg. Vi startede oprindeligt med at bygge 2.000 kvadratmeter pakhus og et kontor og et værksted, som her i baggrunden, da vi indvidede terminalen her for godt 3 år siden. Efterfølgende har vi faktisk måttet bygge 2 gange 2.000 kvadratmeter på de sidste 2.000 kvadratmeter, så lige vil blive færdige her i løbet af maj måned. Og derudover har vi også i gang sat, og netop inden for den her måned regner vi med at indvie en udvidelse på yderligere 20.000 kvadratmeter plads herude. Så det er gået faktisk over forventning. Fredericias borgmester Steen Vrist synes, at hans forgænger i byrådet tog en meget modig beslutning, da de gældsatte kommunen for et stort beløb i forbindelse med jordkøbet i Danmark C. Men det skulle vise sig at være en rigtig god investering. Altså det der, det har krævet mod på det tidspunkt. Altså de startede jo op i starten af 0'erne, hvor alting gik godt. Og så kom finanskrisen, og jeg tror godt nok, man har tænkt, puha, der stod det jo stille. Altså det var jo en spøgelsesby at køre ned igennem Kongens Kvarter her, hvor der var sat gadelys op og fin grøn belægning, men der var kommet nogle virksomheder. Vi kommer til at købe mere jord op. Vi kommer også til at investere i infrastruktur. Jeg synes, vi tog et stort skridt med vores anlægsbudget sidste år, som var rekordhøj for Fredericia. Det krævede da en lille smule mod af os, og vi var også ude at tage lån op faktisk for at finansiere det. Men det er jo sådan en politisk opgave og en politisk prioritering. Jeg er i hvert fald klar på det. Vi løber ikke tør lige nu, som det ser ud, men vi skal virkelig være vågen. Jeg ser meget positivt på fremtiden for området her og for udviklingen i det, der er vores primære aktivitet, godsmængderne. Specielt kan man sige lige i øjeblikket, at vi jo under uheldige omstændigheder, hvor jeg vil sige, på baggrund af uheldige omstændigheder, der er vi rigtig godt hjulpet med den her coronasituation. Fordi når folk ikke kan bruge deres penge på at gå ud og spise, eller rejse, eller i biografen, eller andet, så køber de ting. De køber fysiske ting, de indretter deres hus på ny, de bygger til, de bygger om, de køber fritidsudstyr. Det giver alt sammen containertrafik, og byggeaktiviteten, den giver byggematerialer trafik, så vi vokser op meget voldsomt, som de fleste andre i logistikbranchen lige i øjeblikket på de her segmenter. Fredericia Shipping blev grundlagt i 1973 og beskæftiger 65 medarbejdere.